Når jeg skriver mine bøger, så popper idéerne op egentlig af sig selv, kan man sige. De kan komme alle steder fra. Det kan være en notits i avisen. Det kan være en gammel drabssag fra udlandet. Det kan være mennesker, jeg møder på min vej. Det kan være steder, jeg besøger. Det er også steder fra min barndom, som jeg husker som uhyggelige, eller som på en eller anden måde har sat et præg på mit liv. For eksempel så skal vi have dem her. Det er, når vi skal ind og have fat i noget rygmarv. Og det er simpelthen den nemmeste ens måde at komme ind på, og det er simpelthen at slå her med en hammer og så få fat i noget knoglemarv på den måde. Researchen i mine bøger, det er noget andet, synes jeg. Det er, når jeg har ideen og har skrevet og er et godt stykke ind i bøgerne, så er det, at jeg har brug for at researche til dem. Jeg researcher meget på de faktuelle ting. Jeg har en fast retsmediciner, Nikolaj Friis Hansen. Jeg har en fast politimand, Jens Damborg, som er en gammel rejseholdsmand. Og de to har hjulpet mig helt fra starten af med det faktuelle til mine bøger. Hvad har du så der? Altså sådan en suppeske der? Lige. Det er en ske til at øse med, og det er fordi nogle steder så er der jo for eksempel blod i lungehulerne, og det skal vi have op på en eller anden måde. Det er ikke som sådan, idéerne de giver mig. Det er mere det, at det, jeg skriver, er korrekt. Og så kan man sige, at når jeg er sammen med dem og snakker med dem, så taler vi om alt muligt, som heller ikke er relateret til lige præcis det, jeg skriver. Og så kan en af dem sige et eller andet, som jeg tænker, nå ja, super god idé, den kunne man bruge. Så hvad bruger du den store kniv til? Den der kalder vi faktisk for lungekniv. Selve researcharbejdet foregår på den måde, at jeg et godt stykke ind i min bog har en masse spørgsmål, selvfølgelig, der trænger sig på. Vedrørende, hvordan skal det her lige ligge, eller hvordan foregår politiarbejdet i sådan en situation? Hvad vil man gøre her? Og der korresponderer jeg med dem begge to per mail. Altså sender måske 10 spørgsmål, som de så svarer på. Løbende. Det kan godt foregå nogle gange. Jeg tror, i min første bog, der fik du mig til at skrive det der med strobehovedet, som blev skåret ud. Ikke? Ja. Men tager I altid det ud og har det? Det var jo, det lød jo enormt godt, eller hvad man skal sige. Jeg var enormt glad for det fif. Men gør I det hver gang, eller gør I det kun, når det er, at I tror, altså, at personen er kværket? Altså, man kan sige det sådan. Vi tror principielt set altid, folk er kværket, så derfor gør vi det altid. Altså, vi kigger altid efter. Til slut, når manuskriptet er færdigt og rettet igennem, så får de begge to manuskriptet og læser det igennem for at rette eventuelle fejl. Vi har aftalt, at det skal være plausibelt. Det har Jens og jeg, min politimand, aftalt. Og Nikolaj og jeg, retsmedicineren, der skal det selvfølgelig være helt korrekt med livet. Hvor meget, hvilken temperatur vil man have, hvis man lå sådan, og så videre. Så det er sådan to lidt forskellige niveauer, jeg arbejder på med dem. Herom lige om hjørnet, hen til venstre, ligger dommervagten her i København. Og det er der, man fremstiller, hvis der er mange anholdte i forbindelse med en demonstration, en fodboldkamp eller noget tilsvarende. Ja. Så spærrer man en hel del af her, og så foregår det herinde på første dag. Jeg er simpelthen så glad for at have de her to mennesker i mit arbejdsliv, som orker at bruge den tid, de alligevel bruger på mig, og som i hvert fald giver udtryk for, at de også synes, at det er skægt at være med til. Til min seneste bog, Portræt af døden, der var det faktisk fotografier som det her, der inspirerede mig rigtig meget. Det viktorianske dødebilleder eller sørgeportrætter, altså fotografier fra Victoria-tiden. Og hvis man kigger rigtig godt efter, så er der altså nogle af personerne på de her fotografier, som er døde. Og det var normalt dengang, at man tog afdøde med til fotografen og fik dem foreviget og levende gjort på billederne. Og nogle gange gik man så vidt, at man gav dem kinderødt på og malede deres pupiller sorte efterfølgende.
Og det synes jeg, da jeg faldt over det tilfældigt, var utroligt spændende. Og det vil jeg gerne undersøge nærmere, og det vil jeg rigtig gerne skrive om.